Goddag. Du vil nu blive indlagt på Sproghospitalet. På Sproghospitalet behandler vi ødelagte sprog på samme måde, som man på andre hospitaler behandler ødelagte kroppe. Et sprog kan som en krop gå i stykker. En krop kan få amputeret et ben. En krop kan miste sit sprog. En krop er et væv af forbundne organer og funktioner, som alle har til formål at holde os i live. På samme måde er det med sproget, som består af mange dele, som gør, at vi forstår hinanden. Der er metaforer, ordklasser, talemåder og lyde. Her på Sproghospitalet har vi en masse rum, du kender fra helt almindelige hospitaler. Der er en intensivafdeling, en fødestue og et operationsrum. Jeg er digter, og jeg har arbejdet med sprogets febertilstanden og bivirkninger i mange år, og jeg staver som brækket arm. Så for mig er sprog noget levende, noget som muterer og komposterer, noget som smitter og inficerer, men også noget som kan helbrede og kurere. De som passer stedet her er lige gået, så nu er det op til dig at vurdere, om det er sproget, som er sygt, og os som har symptomerne, eller om det er omvendt. Så kom nu indenfor.